Hej og velkommen. Jeg vil lige forklare lidt om Fairytale og gennemgå platformen. Fairytale, det er personlige lydeventyr til børn, hvor man helt enkelt skriver barnets navn, alder og handling, og så genereres der et personligt lydeventyr præcis ud fra den handling. De her lydeventyr til børnene, de er strukket sådan sammen, at de har til formål at styrke børns selvværd og give dem vigtige livslektioner og stimulere deres fantasi. Men de er også perfekte til at adressere eventuelle udfordringer hos barn. Det kunne være generthed, voldsom adfærd, skilsmisse eller lignende. Her kan det ofte være lidt overvældende for barnet at blive konfronteret direkte med deres udfordring. Så her der bliver det pakket ind i et kærligt eventyr, som gør indtryk på barnet. Så udover det kunne være min søn Victor, der møder Messi over i parken og spiller bold med ham, hvor det så genererer et sjovt eventyr ud fra det. Så kunne det også være Victor, som var meget genert, og så pludselig en dag opdagede, at det var meget sjovere at være mere åben. Og så laver den et eventyr omkring netop det, og slutter af med en god morale. Rent praktisk så er det ChatGPT, der genererer selve eventyret på tekst. Og det er ikke bare lige, fordi det er vigtigt, at man prompter det helt rigtigt, for at få den rigtige legende, kærlige og billedlige fortælling med monologer osv. Efter ChatGPT har genereret eventyret i tekstform, så sendes det videre til en anden service i små bidder. Her konverteres eventyret til lydfiler, som bliver sendt retur og splices sammen igen, så det kan afspilles i en afspiller, jeg har kodet. Men nu vil jeg lige gennemgå platformen, så I kan se, hvad det er, man køber. Heroppe i toppen, så har vi lavet sådan, at for ligesom at give dem en smagsprøve på, hvad de kan forvente, så kan de indtaste deres mail og deres barns navn, alder og handling. Og så, når de klikker her, så får de tilsendt en mail med et direkte link til et gratis eventyr. Det kan jeg lige prøve at vise jer her. Den ser sådan her ud. Den bliver sendt direkte til den, som nu har anmodet om eventyret. Og her der bliver de præsenteret for et tilbud også. Hvis de køber en 30 eller 60 eventyrpakke, så får de 25% rabat i dag. Det er sådan ligesom for at motivere dem til at tage handling og få lagt en ordre. Ellers så klikker de bare her, så kommer de videre til generatoren, hvor de så har et eventyr til rådighed. Og lige så snart det ene gratis eventyr det er afspillet, jamen så den nøgle, der udløser det eventyr, den bliver slettet, og så bliver deres mail, den bliver oprettet som brugt i vores system. Ligeledes så bliver de oprettet på en mailliste i MailChimp. Det sker helt automatisk på en liste over brugere, som har anmodet om et gratis eventyr, men ikke er blevet betalende brugere endnu. Dem kan vi så målrette mod, og så give dem nogle tilbud efterfølgende i et mailflow, hvor de så forhåbentlig bliver konverteret til betalende brugere. Lige så snart de så lægger en ordre efterfølgende, jamen så bliver deres mail den bliver flyttet fra den her Free Fairytale mailliste i MailChimp, og så over på en liste over betalende brugere, hvor vi så kan målrette kampagner og tilbud til dem efterfølgende. Det her tilbud det bliver også præsenteret i browseren direkte, lige så snart at deres gratis eventyr det er færdigt med at afspille, så bliver de igen præsenteret for det her eventyr og kan købe en pakke. Og rabatten den bliver automatisk tilføjet i kurven, fordi der bliver sat en cookie, så lige så snart de køber enten en 30 eller en 60 eventyrpakke, jamen så får de 25% rabat. Rabatten det er tænkt som, hvis ikke allerede de er blevet forelsket i konceptet og ved at høre den her personlige historie for deres eget barn, jamen så har vi den her motivator i form af de 25% ligesom til at få dem til at tage action. Og hvis jeg lige prøver at gå videre. Der er de her dynamiske tal, som automatisk opdaterer, når der kommer kunder i butikken, og når der efterhånden som der bliver genereret eventyr, som altid kan holde øje med, hvor mange der er genereret, også ligesom for at have noget at vise til kunderne. Nu er det bare dummy, dem her. De er godt nok dynamiske, men dem kan man bare nulstille, når man lancerer konceptet. Står lidt om, hvor mange der altså på sådan lidt en sød og sjov måde, hvor mange eventyr der er genereret. Her der forklarer vi lige lidt om, at det ikke bare er eventyr, men at det skal styrke selvværd og stimulere fantasien, og det giver, god samvær, eller nogle gode stunder sammen, mens man hører de her personlige eventyr. Og her er der bare lige, at man vælger sin pakke, og man indtaster navn og alder og handling, og så genereres eventyret. Og her der er en lille video om, hvordan det fungerer. Den viser bare lige et konkret eksempel her, hvor der er et eventyr, der genereres. Så kunden ved,
hvad de kan forvente. Og her der kommer nogle testimonials. Det er nogle, jeg bare lige har lavet. Dem bytter man jo bare ud med, lige så snart der kommer nogle oprigtige. Og hernede, der har vi prispakkerne. Der vælger man bare den, man nu ønsker. Og der er altså en god rabat på de lidt større, og det giver sig selv det, fordi vi vil gerne have dem til at lægge nogle flere penge. Selve eventyrene er ikke så dyre at generere. Det er primært konvertering til lydfiler, der koster lidt, men det er i omegnen af, mener det er 33 øre for et 3 minutters eventyr. Og de var typisk 3-3,5 minutter, de her lydeventyr. Men her der kan de købe, hvis de bare vil billigt i gang lige for at teste af, så for $9, så kan de købe 10 eventyr. $19, 30 eventyr. Og så har vi de her 37% rabat og 52% rabat. Men det kan man ændre. Altså priser, pakker og antal, det kan man ændre alt efter, hvad køberen nu ønsker. Det er bare sådan lidt en psykologisk, sådan det altid godt kan svare sig at tage den næste pakke. Her der skriver jeg lige, at vi kun understøtter tekster og lyd på engelsk lige nu, men det er nemt at tilføje flere, fordi at både ChatGPT og den service, der konverterer til lydfiler, jamen de har rigtig mange sprog tilknyttet. Så det kræver bare, at man oversætter siden til de sprog, man nu vil. Og så alt efter, hvad for et sprog, at kunden vælger, jamen så genereres lydfilen på det sprog. Det kan man altid tilføje. Men som udgangspunkt, så er det sat op til USA. Hernede, der præsenterer vi vores ambassadørprogram. Det er sådan, at jeg har egentlig strukket det sammen, sådan at det er ambassadørerne, der skal bygge hele kundebasen. Så her har de en lille teaser, hvad de kan forvente her, hvor de så inde på deres panel, det kommer vi til, der kan de se antal klik på deres link, og hvor mange salg de har lavet, og hvor meget indtjening de har skabt. Og det står så her, at de kan tilbyde deres venner og følgere 25% rabat, og så tjener de selv 25% af alle de salg, de nu henviser. Men det vender jeg lige tilbage til. Og hernede, der adresserer vi lige, hvis de har nogle spørgsmål omkring konceptet, for at fjerne tvivl om, hvad der nu måtte være. Men nu kan vi da lige prøve at komme ind som kunde, og så prøve at købe en pakke og generere et eventyr. Vi kan starte her med at start your journey. Kommer vi herned, og nu kan vi prøve at vælge en 30 styks pakke her. Og så kommer vi i kassen. Der udfylder vi bare lige lidt. Nu gider vi ikke bruge tid på. En mailadresse. Bum. Password. Her der har jeg lige sat testkort til at virke. Bare lige for testens skyld. Godkend. Placer ordre. Jamen så er ordren registreret, og vi kan se, at de 30 eventyr, de er blevet tilføjet til kundens konto, og de kan nu let generere det første eventyr. Nu vil vi prøve her at skrive Victor. Hvor gammel er Victor? Det er min søn, han er 6 år gammel. Og jeg har lige forberedt en lille tekst her. Bum. Victor var en sand superhelt, der reddede dagen iført sin røde superheltekappe. Så prøver vi at generere. Her der har jeg lavet sådan, at lige forklare creating fairytale magic på en sjov måde, og det tager op til 20 sekunder. Her der væver den trådene ind til et eventyr, og lige hænge på, mens magien udfolder sig. Visker eventyret ind til lyd. Så mangler lige et par få magiske minutter. Det er for at gennemføre konceptet. Det er for at kunden ikke skal sidde og kede sig af de her cirka 20 sekunder, det tager, indtil eventyret er færdigt. Så er eventyret færdigt her. Og her der kan vi vælge at se teksten. Og det er, hvis man bare selv vil læse det op, eller følge med på tekst. Men ellers så kan vi selvfølgelig bare afspille det. Den starter altid med A Story About Victor, The Brave Adventure. Altså, The Story About, og så barnets navn, det er det samme altid. Og så her der laver han lige sådan en sammenfatning af det overordnede eventyr, og så lige laver som sådan en lille subtitle. Men ellers så er det bare at afspille. The story about Victor, the brave adventure. Once upon a time, in a colorful little town, there lived a young boy named Victor. Victor was a true superhero who saved the day wearing his red superhero cape. He had big dreams and a heart full of kindness. One sunny morning, Victor woke. Så fortsætter den ellers bare her. Nu kan vi se, at det her eventyr, det varer lige små 4 minutter. Så fortsætter den bare ned til bunden. Og så kan vi se hernede i bunden,
hvordan den afslutter eventyret. The lesson Victor learned on this grand adventure was that kindness, love and friendship are the real superpowers that makes the world a brighter place. Det vil sige, at den slutter af med på en god note, lige med en god morale, sådan for at skabe noget glæde i barnet og sådan noget eftertænksomhed. Men det var sådan set sådan, at generatoren virker, og den skræddersyr som sagt eventyret præcis efter den handling, man vil. Nu er det her bare et sjovt eventyr, hvor han er superhelt og får lidt, det er med til at styrke hans selvværd. Han får en god oplevelse, inden han skal i seng, hvor putningen den ofte kan være stressende, fordi at jeg skal børste tænder, vi skal i seng nu og sådan noget. Så får det slut lige af på sådan en god, positiv måde. Det er i hvert fald det, der er min tanke omkring konceptet. Og det kunne lige sådan være, for eksempel hvis nu, at nu har jeg 2 pseudotvillinger. De er tit efter hinanden. Jeg har også prøvet at generere eventyr, hvor jeg skrev, at de var tit oppe i skændes og tog hinandens legetøj og sådan noget, men der fandt de ud af, at det var meget sjovere at være gode venner og dele legetøj og sådan noget. Så kom der en rigtig super sød og rørende historie om, hvordan de altså, talte åbent til hinanden og ville låne mit legetøj og sådan noget. Og de smilede begge to helt vildt, da de hørte historien. Så det er virkelig noget, der gør dybere indtryk på børn, det her. Nu kan vi lige prøve at gå op i brugerpanelet. Og her der kan vi se, hey, det var det navn, jeg udfyldte i kassen. Det er ikke lige det fedeste navn, men altså, der står Mark, hvis man hedder Mark selvfølgelig. Og så videre. Og her der kan de altid se deres available fairy tales. Der kan se, de købte 30, vi har lige brugt et, så der er 29 tilbage. Og her der kan de create en nyt, det kan de også heroppe, create tale. Og ellers så kan de købe fairy tales, hvis de mangler. Så kan de altid fylde op her efter behov. Og her der bliver de så præsenteret for noget andet. Ambassadører, link-clicks, refereret salg og total earnings. Det er så fordi, at lige så snart de bliver kunder herinde, jamen, så er de automatiske ambassadører, eller hvis de vil. De får i hvert fald deres eget unikke ambassadørlink her. Nu kan du se, det jeg får her, det er autogenereret. Så de sidste 5 cifre og tal her, jamen det er sådan nogle random nogen, som tilkobler det her ambassadørlink til den bruger, der nu har købt. Og her der opfordrer vi dem til at glæde flere børn og hjælpe os med at skabe flere glade børn. Og her kan de kan tilbyde deres venner og følgere 25% rabat, ligesom de selv tjener 25% på alle salg, de henviser. Og så skriver vi lige her, at rabatten bliver automatisk tilføjet i kassen. Men nu kan vi lige prøve at gå til ambassadøroverblikket her. Her der er det sådan lidt mere udspecificeret altså målrettet ambassadørdelen. Her der kan de se de kan kopiere deres link, og her er deres, nu kan vi se, hvis vi vil lave en udbetaling, jamen så siger den, der skal mindst være $20 på i den current balance, og det er den her, der kan vi se, der er 0. Det står også her, der skal minimum være $20. Det er, fordi vi gider ikke udbetale, hver gang de har lavet et salg og fået $6 eller noget, så kan vi jo ikke lave andet. Så der skal de minimum have 20 for at udbetale. Har de så over 20, og de trykker withdraw her, jamen så kommer der igen en med, at de skal lige udfylde deres PayPal-account, og det gør de bare her. Nu kan vi skrive ruben.dk. Det gemmer de bare her. Så er den gemt. Det vil sige, at lige snart de anmoder om en udbetaling, så kan vi se, hvad for en PayPal-konto vi skal overføre pengene til. Men jeg kan lige prøve at vise, hvordan det fungerer, når man skaffer et salg. Vi kopierer link. Så prøver vi at paste det her link. Nu skal I forestille jer, at den kunde, som vi lige oprettede før, jamen de er på Instagram, eller TikTok, eller Facebook, eller hvor de nu måtte være. Så skriver de, at jamen jeg har prøvet det her nye koncept med lydeventyr, og det er lille Claus super glad for, og hvis I kunne tænke jer at prøve det samme, så får I 25% rabat med mit link. Og så kopierer de bare deres link ind der, hvor de nu måtte, det er en Instagram story, eller et opslag, eller Facebook, TikTok, eller hvad det måtte være. Men og dem de henviser, de gør selvfølgelig ikke her, nu gør vi det bare, fordi vi kan jo klikke på linket nogle steder, og prøver jeg bare manuelt at sætte det ind. Så tilgår vi linket, og den kunde, der kommer ind, de kan ikke se anderledes end alle andre kunder, der kommer ind. Men nu er der sat en cookie med at have registreret den, hvad kan man sige, den ambassadør-ID, det er blevet registreret nu, så den her, lige snart nu er jeg kommet ind som den henviste kunde, og jeg kommer ned her, og jamen, det lyder sgu meget fedt, jeg vil godt købe den pakke der.
så kan I se, så er der automatisk tilføjet 25% rabat. Det vil sige, at de sparer de 25%. Det gør den nye kunde her. Nu kan vi prøve at lave... nu kan vi se her allerede her, hvis jeg klikker her tilbage til den oprindelige, og så prøver at opdatere, så kan vi se, at der har været et linkklik. Det vil sige, at i real time, så kan de altid holde øje med alle kliks, hvor mange salg der er skaffet, og hvor meget de har tjent. Så det er ret fedt, når de deler en story på Instagram, eller noget, så skal de hele tiden holde øje her, hvor mange der klikker ind og kigger. Men nu kan vi lige prøve at gå tilbage, og så gennemføre købet som den nye henviste kunde. Så har kunden, som vi lige henviste, gennemført sin ordre og kommet ligesom vi gjorde før ind til generatoren og kan lave sit første eventyr. Vi kan se, at de har købt 30 eventyr. Men nu er det sådan set, nu skal vi ikke lige bruge dem her mere. Nu prøver jeg lige at gå ud af den her. Og så hvis vi opdaterer herom, så skulle der gerne være kommet et salg og så en indtjening. Og det kan vi prøve at se her. Der er kommet et salg, og vores cut, jamen det er $4,5. Og det svarer til 40 kroner. Og hernede der er en liste over alle salg, vi nu henviser til. Nu kan vi se, hvad for et produkt det er. Kunden vi henviste, de har købt 30 eventyr, og det har de gjort nu her 10 minutter i 1, den 6. i 10. Og totalordren, jamen den var det her, og 25% af det, jamen det svarer til vores cut på de 4,45. Og nu kan vi se, at de er her 4,45. Heroppe der akkumulerer den det samlede antal hele tiden. Og så hernede, lige snart vi har over $20, så kan vi lave en udbetaling, og så tæller den bare videre herop, så vi kan altid se den totale, og så hvad vores nuværende balance er, som vi kan udbetale. Hvis vi går ind til payouts for eksempel, så kan vi se her, vi har ikke nogen payouts endnu. Så hvis vi har lavet nogle udbetalinger, så var der en liste over alle vores udbetalinger her, og statusen over dem, om de var pending eller de var udbetalt. Nu prøver jeg lige at lave en 3-4 salg mere, så vi kommer over 20% i balance, så kan I prøve at se, hvordan det fungerer, når vi laver en udbetaling. Og velkommen tilbage. Nu kan I se, at jeg har lavet 4 ambassadørsalg, så nu er vi kommet over de $22 i indtjening. Og her der kan vi se, at salgene der købt lige nogle 2 pakker af 60, for ligesom at få lidt flere fee på, så vi hurtigt kommer over 20. Så kan jeg prøve at anmode om en udbetaling. Bum, det har vi gjort nu, og så kan vi se her, alle de her udbetalinger, de står som pending. Det vil sige, nu er der sendt en anmodning til administratoren om, at der er en kunde, og det var den mail, der kom lige før. Nu kan jeg så bare lige, jeg har lige åbent som admin i en anden fan herovre, og gå ind under udbetalinger. Jeg får en automail automatisk nu, når der er en kunde der, så jeg ikke skal gå ind og tjekke dagligt her, så får jeg bare en mail om, at nu er der en kunde, der har ønsket at få en udbetaling. Så kan jeg gå herover og nu opdatere lige. Yep, man kan se, at der er kommet en anmodning om en udbetaling her klokken 5 minutter i 1, og den er status pending, og kontoen, som den skal udbetales til PayPal, den hedder ruben@ruben.dk, og beløbet det er 22,5. Og her der kan vi markere den som udbetalt. Det vil sige, at jeg går bare ind på PayPal nu, og så overfører jeg $22,5 til den her konto. Lige snart jeg har gjort det, så trykker jeg mark as paid out. Yep. Og så kan du se, status den ændrer sig til paid out. Så kan vi prøve at gå tilbage igen. Fjern lige den her. Og så opdaterer vi herover. Og så kan du se nu, så er statusen, den er ændret fra pending til paid out. Og her der står, please allow 1-2 business days for betalingen til at nå deres PayPal, efter den er blevet paid out. Men den kommer med det samme. Det er bare ligesom, så er vi sikre i hvert fald for, at de ikke, mine penge er ikke kommet. Nu kan vi så se, den current balance, den er så ændret til 0, fordi at vi har fået en udbetaling nu, men vores total earnings er stadig 22,5. Hvis jeg går ind under view payouts, så kan vi se her, jeg har en udbetaling, der er sket 5 minutter i 1, og der er status, den er paid out, og det var det her beløb. Så det er sådan set sådan, hele ambassadørdelen den fungerer, og det er, synes jeg selv, det er faktisk super fedt, fordi at, det er federe at tage fat i nogle lidt større ambassadører. Det kunne være nogle influencer, der snakker om opdragelse, eller hvad ved jeg, noget med børn, noget der henvender sig til børn, aktiviteter og lydbøger, hvad ved jeg. Altså tage fat i nogle lidt større influencer, altså udover at kunderne, dem der som vil vores koncept og køber de her eventyr til deres børn, jamen de bliver jo præsenteret
fra ambassadørprogrammet, lige så snart, at de tilgår deres panel her. Men der kunne man helt sikkert lave nogle strategiske samarbejder med også med nogle andre, lad os sige, nogle andre spillere, som har samme målgruppe med børnefamilier, og så bytte noget service med dem, eller der er masser af måder at gøre det på. Men ellers så bare reach out til en masse influencer og bloggere, og så er planen, at det er dem, der skal bygge hele, hvad kan man sige, kundebasen her. Og alt er automatiseret fra en kunde kommer ind og til de får tilføjet alle de her tilgængelige eventyr, og eventyrene bliver genereret og så videre og så videre. Så portalen eller platformen her, den kræver intet manuelt arbejde. Kun når der lige skal laves en udbetaling en gang imellem, men det kan man sige, det er et luksusproblem. Hvis du skal udbetale 150 kroner til en, så betyder det, at du har fået 600 kroner i kassen den anden vej. Det er jo sådan, at man kan også, udover at kunderne automatisk bliver ambassadører, jamen så kan man også, lad os sige, at man ikke lige er kunden, eller man gerne vil være ambassadør, inden man bliver kunden, eller et eller andet, eller kunden vil være ambassadør. Jamen så kan man tilmelde sig meget let som ambassadør. Det kan jeg lige prøve at vise her. Skulle lige ind i en ny fan, sådan at vi ikke er logget ind som den tidligere kunde. Men ellers så become ambassador, det vil vi gerne, kommer vi her. Og igen, det er dynamiske tal, dem her. Det er for ligesom at, sådan lidt en gulerod til, hvad de sådan kan, eller de kan se, der er sket en del salg. Og her der står, at vi har 422 ambassadører. Det har vi selvfølgelig ikke, men de her tal, de er dynamiske. Så alle kliks, der bliver registreret på platformen, jamen den plusser en hver gang her. Og lige sådan antal salg, jamen det er også dynamisk. Ambassadørerne dynamisk. Og her der står, at de kan track deres salg real time, og de kan altid anmode om udbetaling. Og her der kommer lige en video om, hvor nemt det er at oprette sig som ambassadør, ligesom det jeg viser her nu. Og her sign up, confirm your mail, share the magic, og så tjene 25%. Det er sådan, at det kan jeg lige vise det med confirm mail, det er fordi, at vi gider ikke, at de bare lige tager en eller anden random, skriver en eller anden hul om hej mail, der ikke eksisterer. Så der har de lavet en validering på, så de skal som minimum lige validere deres mail, før at de bliver registreret som ambassadører. Men nu kan vi prøve at oprette os som ambassadører. Nu skriver vi lige her Ruben, e-mail, hej, rumjunker.dk. Der er et eller andet galt her. rumjunker.dk. Koden, der skriver vi bare lige et eller andet der. Sådan, sign up as ambassador. Så er vi sådan set allerede tilmeldt som ambassadør. Vi kan se her, at vi har ikke haft nogen klik, bla bla bla. Så står der her under deres kode, eller deres ambassadør-link, please confirm the email we sent to mail to view your ambassador link. Så det vil jeg lige prøve at tjekke, om der er kommet en mail herovre. Og det kan jeg se, der er. Nu kan vi lige tage lige den trækker ind her. Jeg kan godt lige der. Hej Ruben, bla bla bla, vi er glade for, at du vil være med som ambassadør, tusind tak, bla bla bla. Confirm your email, det vil vi gerne. Og den er succesfuld konfirmeret eller valideret, så prøver vi at opdatere. Bum, så kommer vores ambassadørlink frem. Og det kan vi, ligesom vi gjorde før, kopiere, og så får vi et salg lige så snart, og vi kan tracke alle kliks og det hele. Og det er, selvom vi ikke har lavet en ordre som en kunde, jamen så er vi nu ambassadører. Og der kan vi jo, hvis en ambassadør, det er altid bedre at vise for eksempel ens barn, der hører en historie eller andet i en story på Instagram. Det er sådan lidt mere, hvad kan man sige, rørende, og taler mere til følelserne ved modtagerne. Så kan de jo, så kan de jo også gå herover, og så bagefter kan de anmode om en gratis, nu kan vi prøve at se her, nu skriver vi bare lige Laura, og så skriver jeg Laura bla bla, det kommer så ikke så nøje. Og så anmoder vi om gratis eventyr. Så står der her, du har allerede en konto, så vi har tilføjet en gratis eventyr under din available. Altså, du kan se her, nu har vi et tilgængeligt, og så kan vi gå ind og lave det eventyr her. Vi har kun et. Lige så snart at det er hørt, jamen, så er vi jo nede på 0, og så er vi nødt til at købe. Men det er meget fedt, fordi så kan ambassadøren jo lige bruge det her som eksempel, når de skal i den video, de nu optager, eller det opslag, de laver, når de skal dele deres link med deres følgere eller venner. Og I er som sagt velkommen med spørgsmål, og
små ting og rettelse, det står jeg gerne for. Men der har brugt, hvad har jeg siddet med der? Jeg har siddet jeg har sgu brugt næsten 400 timer på det her, så der er meget hele vejen rundt, automails og alle de her ting, og valideringer på kryds og tværs, men alt er automatiseret 100%, så det er bare, det skal markedsføres, og så jeg er udvikler, konceptudvikler, og så har jeg lært mig selv at udvikle, men jeg er ikke en, der drifter en virksomhed, og jeg er ikke en markedsføringsgud eller forretningsmand på det plan, så jeg er ikke typen, der skal sætte sådan noget her i søen, men jeg er sådan okay god til at udtænke koncepterne og strikke dem sammen, og så er jeg sådan okay stærk på UI og UX, altså brugervenlighed og design, så tingene ser lækre og troværdige ud. Så sidder der en og vil sparke det her AI-koncept i gang, og kunstig intelligens, det er jo brandvarmt pt, og det er fremtiden. Så sidder der en, der vil sparke det i gang, jamen så vil jeg skulle købe det her, og så få smasket det ud til nogle influencer i det kære USA, og så man kan jo kun sådan lidt gisne om, at hvis man, lad os sige, man får at tage fat i en, der har en 30-40.000 følgere, og de bliver vist for 30-40.000 følgere på en fed, og hvad kan man sige, kærlig og måde, som taler til følelserne og sådan noget, jamen så kan jeg ikke se, hvorfor der ikke skulle være, bare sige, 1% af dem, der hopper ind og køber et eller andet, men selvfølgelig, træerne vokser ikke ind i himlen, men der er i hvert fald, der vil jeg sige, der er et rigtig stort og stærkt potentiale i det her koncept. Det er jo sådan, at når man overtager en platform, jamen nu den her, meget af funktionaliteten er jo custom kodet i PHP og JavaScript, men selve siden og det man ser, skallen her udvendigt, det er lavet i Elementor og WordPress, så det kan man selv. Man kan selv ændre tekster og farver og hvad man vil, det er nemt at gå til. Men ellers så står jeg selvfølgelig til rådighed for, hvis der skulle være en fejl et eller andet sted, eller hvis man har et eller andet til konceptet, et twist, eller nogle priser, et eller andet, man lige vil have ændret, og man ikke lige føler sig selv rustet til det, jamen så tag fat i mig, og det hjælper jeg selvfølgelig med. Og det er ikke sådan noget, der aftaler vi, lad os sige en måned efter overtagelse, at der står jeg for små rettelser, hist og pist. Og det er ikke sådan efter en måned, så siger jeg, fuck der er gået en måned. Jeg er altid til rådighed, så der tager man bare fat i mig, hvis man skulle have udviklet noget. Det er trods alt billigere for mig til det, end at få en eller anden, en der ikke sidder og laver andet, som ikke kender det her koncept. Der er det jo hurtigere for mig lige at gå ind og lave nogle ændringer.